YouTube, og velkommen til noget Minecraft. Vi skal spille på min server i dag, og vi skal lave noget. Du er inde på serveren, ikke Mette? Jo, vi skal lave noget, Du er ikke inde på serveren. vi skal lave en let's play. Jeg kommer ind nu. Vi skal lave en let's play, og ja, det håber vi bliver sjovt, og vi starter åbenbart med det her. Nej, jeg kaster lige alle de her ting ned i et hul. Nej, lige meget. Vi starter med de her ting, vi har allerede prøvet en gang. Var jeg tæt på dig? På en eller anden måde. Okay, TP er lige brugt. Han er langt væk fra mig. Skråstreg TP. Pia tager det kælder. Emoji swag. Så her, hej Malte. Det lægger nu. Nu lægger det ikke. Hej. Hvad fuck er det for en skin, du har? Er det ikke cool? Nej, det er det. Ja, det er. Malte, du skal med i familien. Nej. Jo, du skal med i den her Wave-familie. Mig og Thijs har både det her skin. Oh shit. Jeg fik achievementet Getting Wood. Wood. Getting wood. Getting wood. Wood. Nå, men Malte, vi skal ud på eventyr for at finde vores perfekte sted til et hus. Hvorfor laver I ikke et gravet hul? Fordi vi ikke er wannabes. Nej, vi er ikke Åh, lus. fuck! Jeg ramte ham et skud med den her lortepistol lige i hovedet. Og den faldt bare sådan ned. Okay, så har jeg det her, jeg skal bruge. Kunne vi ikke have spillet Ticket? Nej, det kunne vi ikke. Okay, nu skal vi bare på eventyr ud og finde en base. Kom med det. Der er en mine. Ja, jeg er bedøvende ligeglad med miner nu. Hvor er du? Jeg er nede i minen. Ja, hvor er minen? Lige ved siden af, hvor du er. Ja. Nå, der. Jeg hakker lige noget træ. Det gør du bare. Så laver jeg lige en stenhakke. Der er også lige en stenøkse. Ja. Nej, jeg gider sgu da ikke lave en sten. Jeg kan bare lave en jern, jo. Okay. Okay. Der er meget. Der er over 5 jern, tror jeg. Yep, der er over 5. Der er over 5 jern. Shit. Lexus. Men så skal vi jo allerede ned på mineeventyr og finde diamanter. Det er fucking kedeligt at se folk, der miner. Nej. Det er det. Ej. Ja, vi har også fundet kul nu, Mette. Mette, jeg har også fundet kul. Kul. Ja. Det er godt. Det bliver nat nu. Mette, kommer du så ikke ned? Jo, det er nat. For du skal passe på, for den er på normal. Fuck, der kommer ned og kobler lige, der sagde det. Gå ud med mit ansigt, Nå, hug videre. Der var 10 jern på det der sted, jeg fandt. Okay, jeg laver en hakke til dig lige om lidt med det. Ja, en jernhakke, ikke? Nej, en stenhakke. Og så laver jeg også lige nogle jernsværd. Hvad laver du? Hvorfor kommer du herned? Det er jo ikke sådan noget. Jeg har fundet mere jern. Ja, du hugger det bare. Jeg har ikke nogen sten eller jernøkse. Du skal ikke bruge, Malte, du skal ikke bruge en økse til at lave, til at hugge jern. Her. Nej, jeg... Okay, jeg retter lige på min fejl. Hvor er vi henne? Så skal jeg lige sætte indstillinger. Video settings. Ej, den er på det lyseste, den kan være. Kan den ikke være sådan mørk eller lyst?
new land, welcome to the new land, to the new land. Oh, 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 oh. Radioactive, radioactive. Jeg skruer op på Skype, eller kan folk godt høre mig? Jeg tror sagtens folk kan høre dig lige nu. Du er ret høj. Ja. Ja, og det er også lige præcis så højt, sådan, så jeg kan også godt holde det ud. Bare roligt. Så har jeg et jernsværd. Det har jeg, hvis jeg gad komme op. Og nu har du også et jernsværd. Den var kritisk, den der. Welcome to the new land. To the new land. Hører det? Hvad for noget? What? Hvad er det der? Sandstone. Hvorfor er der sandsten hernede? Nok fordi du er under sanden. Jo, kunne du høre den der brud gå så slå? Ja. Jeg håbede bare på, at det ikke var en brud. Det kan jeg godt forstå. Ja, for der kommer sikkert til at bare stinke af fucking Gustav-brud. Wow. Hurra! Okay, jeg fik 2. Ej, der var en, han ville med bussen, så han løb ud i det der krog. Okay. Jakob, jeg er bare i gang med at klippe nogle får, så vi kan få noget uld. Lorteform. Wow! Du kommer til at få så meget jern, at du ikke engang tror, det er rigtigt. Det kan jeg godt love. Jeg har allerede 31 jern. Okay, fint. Men det skal vi ikke sige, du får grisekød, og jeg får ko. Hvem får for saleder? Ja, det skal vi jo ikke spise, vel? Altså, er det vi spiser for helvede? Du får kød for grisene, og jeg får for køerne. Kan vi ikke bare dele det hele? Altså, fuldstændig lige op, bare få noget mad. Ja, så du får grisekød. Grisekød. Er kogekødet der videre, eller? Næh, det er lige godt. Ej, det er noget FIFA. Kom. Lækker. Jeg tror ikke, jeg finder op. Malte har næsten en stak jern. Godt. Go jernhunter. Iron Hunter. Jeg bare gøre sådan der, Malte. Jeg taler dansk engelsk. Og det er jeg god til. Welcome to the new land. To the new land. Welcome to the new land. To the new land. Oh, oh. Ah. Det er noget bord. Radioactive. Radioactive. Oh, oh. Fuck. Det er sygt, det der. Nej, det er ikke sygt, fordi det her spil er så nemt. Nej. Hvad? Altså, jeg var fanget næsten, jo. Ja, Malte, Linus har lige sagt, at Garly ikke er nemt. Jeg har aldrig prøvet at spille det. Man starter på sådan 1000 eller sådan noget. Og man samler sig sådan næsten instant. Og jeg har prøvet at se det spille. På YouTube, ikke? Jeg har præcis det. Drenge, jeg har fundet en creeper. Nej, hvor lækkert. Du dræb den, og så. Det gør jeg sgu da også. Det kunne I ikke høre, vel? Jeg har fundet noget bum. Nej. Ah. Nej, I lagde ikke mærke til noget. What the fuck, der står bare sådan 2 køer og hygger sig under et træ. Jo, vil du være sød og gøre noget for mig?
Hvad? Hjælp mig med at finde op. Fuck, man, zombierne er blevet meget bedre. Skeletterne, de er bare noobs, eller hvad? Nej, men zombierne kan slå meget længere nu. Altså, de skal være meget lidt længere væk. Før skulle de være ret tætte på en, for de kunne slå en. Nu skal de være sådan... Ikke lige foran, ikke lige op i ansigtet på en. Wow. Jernhånder. Fuck, nu er jeg med op for helvede. Spasser skelet. Au! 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 Okay. Vi slækker. Jo, beholder man sine ting, når man dør? Nej, Dø, dit fucking skide skelet, mand. Dø nu. What? Malte, han dør nemlig. Nej, jeg gør ikke. Jo, hvis den der creeper kommer, så gør jeg. Åh, det er lige nok. må du ikke lige op og hente dit sværd, så du bedre kan passe på dig? Ja, op hvor? Ja, jeg kan ikke finde op. Op af minen, Gustav. Altså op på det, man kalder land. Sværbrød. Jeg kan ikke finde op. Jeg kan se lys. Og et skelet. Shit, man, zombier har mere liv end creeper. Så skal du se nogle skeletter, men de hunter der er sygt. Og en gris. Heller. Malte, du må altså finde dit eget grisekød. Jeg kan sgu ikke finde så meget. Giv mig lige lidt noget kokos. Jeg har sgu da ikke så meget. Jeg har jo cirka kun en stack. Jeg har halvandet hjerte har en og stack, Malte. et 3/4 liv, eller 3/4 mad. Så kan du kun lige præcis løbe. Jeg kan slet ikke løbe, jeg har 3/4 mad. Så kvart. Altså en lille mad. Au for helvede, Malte. Hvad? Du blev fucking høj, når du siger, det er en! En lille mad. Du sagde sådan, en! Fucking højt. Jeg tror, jeg skal være virkelig. Hvor er du, Jok? Nej. Jeg er faktisk også langt væk fra vores mine. Jo, nu dør jeg. Kalder bare lige. Hvorfor dør du? No, don't die. Jok dør, men jeg ikke har noget mad. Ja. Nej. Men jeg mister til et halvt liv. Nej, men man mister til halvt liv. Ja, det var også det, jeg sagde. Nej, ikke et halvt liv. Altså det halve af alle hjerterne, tror jeg. Et halvt liv. Ja, hvor er du, Jok? Jeg er der, hvor minen er. Er du? Ja. Har du fundet op? Ja. Nå, det tror jeg ikke, du sagde. Jeg troede, du sagde, du ikke kunne. Det har jeg fundet op nu. Hej, Malte. Men jeg er der lige her bag dig. Jeg er der lige her. Det der, det er, jeg kalder hornet. Ja, før der var jeg der, hvor det man kalder bag dig. Det er for sjov, Jok. Det ved jeg godt. Du skal ikke gå i den øverste ovn, der er det, du må tage. Ja, okay, du får 29 kød mere på 7. Matte, nej, der er også 3 her. Ja, tak. Så let. Så kan du bare gå ud på grisehånd. Her der er et jernsværd. Men så er det gris op i 3 derovre lige før. Du kan måske ikke Kokød, det kræfter med lidt det der. Jeg skal spise kokød. Du skal spise gris. Ja, du får ikke min kog. Shit! Skeletter er sgu da fucking nemme at dræbe. Ja, men den droppede lige 3 stykker kød, den der ko. Det har jeg også prøvet. Helt op. Hen. Jeg flækker. Prøv at se, det der hold, det er fucking lort. Mit hold. Mit hold er også Ja. Og ja, det her skal nok blive en sjov episode. Ja, Hva? jeg tror vi slutter her. Ikke, Malte? Hva? Ja, og så i mellemtiden til næste episode, der har vi nok fundet et sted, vi skal bo.
Hvad? Har I fundet? Fundet. Hvor længe har vi Hold filmet? kæft. Hej. Husk at like og subscribe. Ses.